Maria kan jo bare komme herhen, vi skal danse. Jamen, jeg har ikke lyst, Josef. Skal du mindst med til koncertcafé, det er det eneste, der er rigtigt, der gør. Kom så går vi, tager englen med. Hey Kenny, vi skal til afsted, hvis vi skal nå hen til Jesusbarnen, inden de skal til koncertcafé kl. 4 den 4. december. Jamen altså, Tony, vi plejer at være 3, hvor er ham den sidste henne. Du ved Torben. Han bare blevet væk. Jamen, vi skal hen til koncertcafé nu, lad os komme afsted, skynd os.